God aften. God onsdag aften. Jeg ligger og slapper af. Jeg skal lave sådan en coronavirus video lidt senere, fordi der er rekordsmitte. Rekordantal smitte der. Klokken er 5:30. Min gamle mor har været der. Med lidt mad og to opbevaringsboks. Der er en tilbage her. Så skal jeg kameraet ned her, en der. Men der var også en pose chips. De gode, de her burgles eller sådan noget. Det kan vi også skrive bare en lille video, men jeg vil lige slappe lidt mere af. Spis chips, og så vil jeg lave den der coronavirus video. Det vil jeg, fordi der er rekordsmidt. Hvad hedder de? Burgles. Spiser en pose Bugles. Nacochis chips. Men jeg tror ikke, jeg undgår. Jeg tror bare, jeg skal spise... Jeg ved ikke, om jeg skal skrive selve navnet på chips. Det kan vi selvfølgelig også. Hvordan de der reklame. Jeg laver ikke reklame for det her. Og der er nogle regler for alt muligt. Nu var vi kalder videoen spiser en pose chips. På en start, jeg er lige glad, hvad det er for noget, om det var det her. Det er de her Bugles. Nogle min mor købte smager okay. Lad os spise dem. Men der er også masser af brød og sådan noget. Jeg skal spise noget mere af de der mølboller. De skal pakkes ned i nat, væk fra den her. Pakkes ned i en plastikpose. Nu skal jeg ikke tabe det hele. Jeg må ellers gå to gange. Jeg går to gange, fordi så kan jeg ud og slukke lyset nu. Men jeg får kigget mere på dit andet sand. Jeg er ikke færdig nu. Jeg gider ikke mere det. Så jeg vil lige spise de der chips. Jeg vil lige kigge på mine videoer. Så kigger jeg lidt på, jeg skal se en video på YouTube. Jeg kigger lidt på de der transportvogne derovre, fordi der poppede en reklame op. På YouTube jeg ved at se en dronevideo. Min nye drone, Easy Novice 4. Det er sådan en begynderdrone. Min YouTube-kanal hedder Captain Drone. Og der var sådan en reklame for det der. Fordi den gemmer, de gemmer cookies. Så jeg vil lige kigge, hvordan det går at uploade med mine Anders Sandblad-videoer. De uploader nu jo. Også min engelske. Min engelske vlog video. Kinskede linsen lidt ned. Så det er lidt nemmere for mig at optage med den her. Og sådan en her, for jeg skal ikke tænke på, hvordan linsen går op og ned og sådan noget. Og sådan et action kamera her med digital stabilisering. Men det er altså ikke det samme. Den der er altså endnu mere stabil, når man går på gaden der. Nej, der er ikke noget, der er klar endnu.
Ja, straks. Skal du bare stoppe lige nu? Jeg bare spise de der chips her.